Zilic, Fiona Castellan, Waywatt, Powell, Capieto, Brayken, Alajari, DiZono. Is this going to be a clean start straight away? Yes, it is! We're racing in Adria, straight into the first corner, and it's a cracking start from the inside line from Zilic and Waywatt. They're going to try and come through for the first corner. Waywatt is going to hold into second position. Hej, og velkommen til, og velkommen hjem, Jonathan. Tak. Det er dejligt at se dig. Det er lang tid siden. Ja. Yeah. Du har været i Spanien. Ja. Yeah. Du har været i Italien. Og så har du været i Roskilde. Ja. Det er lang tid siden, du har kørt et løb i Danmark, men i weekenden... Det er lang tid siden, jeg har kørt i Danmark. Ja, det er lang tid siden, du har kørt i Danmark. Så. Ja. Men i weekenden, der fik du kørt SM, første afdeling. Ja. Og det gik rigtig fint. Du har været i Spanien og kørt EM. Mm. Det gik også okay. Ja. Og så har du været i Italien og kørt Academy, og det gik rigtig godt. Ja. Og for lige at fortælle, hvad Academy er, så er du i foråret blevet udtaget af DASU til at repræsentere Danmark ved FIA Karting Academy Trophy, som er et mesterskab, hvor man stiller op med en kører per land, og så gælder det bare om at køre race. Men det, der er lidt fedt ved det, kan du ikke fortælle, hvad der er fedt ved Academy? For det er lidt særligt i forhold til, det du normalt altså, kører. Med Academy, det der er forskellen på Academy og alle andre normale løb, det er, at du møder op til Academy. Her der var jo det første afdeling, så mødte vi op. Så stod der et telt med dit navn på. Så skulle man gå ind der, man skulle sætte sit værktøj af det, man havde med. Så går man op, så venter man. Så får man lige pludselig en go-kart, hvor der bare står alt på. Du får køredragt med navn på og handsker og sådan noget. Og alle go-karter var komplet ens. Og motor. Var komplet ens. Der var nærmest ingen forskel på noget som helst. Det eneste, du kunne ændre på, det var dæktryk og så en lille smule på grebet foran og bagi. Så. Ja. Så det vil sige, at Academy'et her, det er faktisk det mest fair. Den mest fair måde at race på. Der er det jer, som kører, det kommer ned til. Ja. Okay. Og hvordan foregår sådan et løb så? Hvordan foregik Academy-løbet? Det foregik med, at vi mødte op her, jeg tror det var onsdag. Så tog vi alle tingene. Vi gjorde dem klar resten af onsdagen og torsdagen. Og så kommer vi til fredag. Der kommer vi, der træner vi. Vi får rettet lidt på, hvad vi ville have og hvad vi nu kunne rette på. Der var ikke så meget, vi kunne. Og så optimerede vi det, og så startede weekenden derfra, og vi havde haft god speed fra starten af. Og hvor var det, I kørte hen? Det var i Adria, i Nord-Italien, 30 minutter fra Venedig. Ja. Så, jo. Men derfor så gik det rigtig godt. Vi havde startet ud med at have rigtig god speed. Og så kvalde ind som to i tidstagningen. Og derfor så havde vi nogle solide heats med en første, en 3'er, en 5'er eller et eller andet. Tæt på deromkring. Og så gik vi direkte til finalen, hvor jeg så fik en rigtig god tredjeplads. Så overall var det en rigtig, rigtig god weekend. Det var fedt. Og det var, fedt, at følge, det var fedt at følge dig gennem hele weekenden. Så er der Spanien, og der er EM, som er noget helt andet. Du kører for et britisk team. Ja. Det har du kørt i hvor lang tid nu? 2 år. Du har kørt 2 år. Og nu er du så deres, hvad skal man sige, første kører i OKJ. Så det er dig, de satser lidt mere på, eller hvad? Ja, det tror jeg. Mm. Det er jeg rimelig sikker på. Kan du mærke det, hvordan... Altså, der har været meget fokus på mig. Når det er gået godt, så har vi været over, så har de fokuseret lidt på dem, der er gået dårligt. Men altså, så kunne man godt se, når de havde problemer, og jeg havde problemer, så var der mere fokus over på mig, end der var på dem, hvilket er rigtig dejligt, fordi... De fleste af gange, så får vi løst problemerne, og så ender vi med at lave gode resultater. Mm. Så det er rigtig dejligt, og det er vigtigt også for mig. Hvis vi nu tager EM. EM, der kører du for Forza, der kører du i dit eget gear. Ja. Og motorer, der er tunet af Forza, eller optimeret, eller hvad man nu skal sige. De er præpareret så godt som muligt af Forza. Der er Ward Racing, der er Tony Kart selv, og alle de andre, der slås I på en, eller kæmper I på en helt anden måde. Ja. Hvad er det fede ved det kontra Academy, som er ens for alle? Altså, for det første, så går det en lille smule hurtigere i min normale go-karter, fordi at vi får tunet lidt. Det er en lidt anden karburator, de bruger,
som er lidt hurtigere. Jeg har GFR Motor, som er vores motorleverandør, som altså hjælper rigtig godt på langsiden. Og så kan vi ændre... Hvordan hjælper den rigtig godt på langsiden? Vi er bare hurtigere, vi indhenter de andre. Vi kører fra dem. Okay. Kan man sige, på Academy, der måtte du kun lave om på standarddelene, der var der på go-karten, så man kunne give den mere eller mindre kaster, for eksempel. Men her, der må du tage alle mulige specielle dele, som er lavet, eller der er for eksempel en anden fabrikant, som bor, så kunne man bruge dem indenover, hvis det hjalp på det, og så kunne det hjælpe, og så kunne man også blive hurtigere på det. Så der er helt klart stor forskel på Academy, og så mit normale team for sig. Mm. Og til EM, der bliver du 11'er. Ja. Og man kan sige 11'er, det lyder jo ikke særlig meget. Hvor mange er det, I kører til EM? Jeg vil tro, gennemsnittet på et EM, det ligger omkring 80 stykker eller sådan noget. Mm. Gennemsnittet, altså nogle gange er der lidt mindre, nogle gange er der lidt mere. Ja. Og så. Academy, der er i 46. 46? Ja, 46. Okay. 46. Nej, 46. Så det vil sige, I er faktisk dobbelt så mange. Det er jo faktisk det, du laver primært. Du har mellem 130 og 150 rejsedage på et normalt år. Nu kan man sige, at corona har ændret en hel del på det. Yeah. Hvad lavede du i hele den her coronaperiode? Jamen, for det første, så skulle man jo følge med lektionerne online. Vi prøvede Google Meet og alt muligt, og det var egentlig det primært, det gik på. Og ellers ikke, så kørte jeg simulator for at holde mig i gang. Og jeg trænede fysisk for at holde mig i form, da man lå ret stille, og der var ikke så meget go-kart og sådan noget. Så prøvede jeg at holde mig fysisk i form, og ja, så meget som jeg kunne psykisk, men det var lidt sværere, end man regnede med. Så det var, man lå stille, og man tænkte sådan, så hvor lang tid er der igen nu, før vi kan komme ud og køre, ikke? Det var okay. Så det vil sige, du er blevet stærkere, du har ikke kunnet træne så meget psykisk. Du har trænet en lille smule på banerne, ikke særlig meget. Så det vil sige, at da du i søndags kører ind ved Roskilde Go-Kart Center, der er det første gang, at du skal køre i Danmark sådan for alvor på hele året? Jeg har ikke kørt i Danmark før. Jeg tror faktisk, sidste gang jeg kørte i Danmark, det var for et år siden på samme bane. Det var til DM? DM, tror jeg. I Roskilde, ja. Hvor du i øvrigt blev træer, ikke? Jo, desværre. Lidt ærgerligt. Den taler vi ikke om. Der var noget med nogle dæk og noget, og en punktering og alt muligt andet. Så den holder vi lige uden for samtalen. Men i søndags, der dribler du til Roskilde, men det er lidt anderledes. Hvordan er det? Normalt så plejer du jo at have telt med, og gæster, og sponsorer, og alt muligt. Hvordan var det i dag? Eller i søndags, undskyld. Jamen, for det første, så kommer vi ned. Vi er ikke trænet på banen, for jeg kommer ned. Så har man, jeg tror, det var tre eller to træninger for tidstændingen. Så dukkede vi op, og vi poppede lige ud af sidevognen af vores sprinter. Og så hævde vi en gammel go-kart ud fra 2019. Og nogle gamle motorer og sådan noget, og så stod vi og hyggede os sammen med nogen, vi kendte, som vi ikke havde set i et stykke tid. Og så hvem er det? Det var Ivan fra Niro. Okay, ja. Og så var vi derinde, og de var rigtig gæstfrie og sådan noget, og vi sad også og formede lidt i løbet af dagen. Så det var lidt mere på hyggeplan, end det normalt var. Mm. Så det var også hyggeligt. Og så stod vi ud af sprinterdøren, og så stod mig og far. Så du havde din far med? Ja, han var min mekaniker. Ja. Men der var ikke så meget publikum, fordi på grund af corona, så måtte man kun have sin mekaniker med. Okay. Kun én mekaniker. Så alle kører plus en mekaniker? Lige that's præcis. It. Det er det. Lidt anderledes, hva'? Ja, meget. Men det gik jo meget godt. Ja, det gjorde det. Jamen, vi startede godt ud med at tage pole position, og så endte jeg med at blive etter i begge heats. Og så begyndte det at regne til præfinalen, og
Det er igen ikke nogen undskyldning, men jeg havde jo farmand med, så vi stod sådan lidt, da det begyndte at regne. Ja, hvad dæktryk skal vi gå på? Hvad skal vi gøre med gokart og sådan noget? Så, lad os prøve det og det og det, og så lad os prøve det dæktryk. Lad os lige høre, om der er nogen, der altså sådan, lige havde en idé om, hvad dæktrykket kunne være, fordi vi kører også på andre dæk, end vi plejer at køre på. Hvad kører I på i Danmark? Bridgestone. Og i? Til EM kører vi LeConte, og så i VSK kører vi Vega. Men LeConte og Vega er ret tætte, hvor Bridgestone er lidt mere anderledes. Det er sådan outsideren. Hvad med Academy? Det er også Vega. Det er også Vega. Okay. Så du er vant til at køre på Vega og LeConte, ja. Og så Bridgestone er lidt anderledes. Ja, mm. Det har jeg ikke kørt så meget på. Men, men det er jo bare go-kart. Altså. Kan man virkelig mærke forskel på dæk? Ja, det kan man. Så altså, vi prøvede noget, og det kunne man også se i præfinalen. Det var ikke godt. Så vi kom ud som et, og vi har et forspring. Og så sejlede vi stille og roligt ned, men vi holdt den heldigvis på en træer. Og så havde vi bare det udgangspunkt derfra, da det begyndte at tørre op. Altså, nu ved vi lige, hvad setupet skal være, og så må jeg bare holde hovedet koldt og se, om jeg kan komme foran den modkørende. Vel ikke de modkørende? Nej, modstanderne. Ja. Nej, ikke modkørende, det håber jeg ikke. Nej. Så, og det gik rigtig godt. Vi fik en god start, og så derfor så førte jeg racet til slut, hvor jeg så endte med at vinde med 10 sekunder. Det er sejt. Tak. Det er sejt. Hvad hedder det? Nu grinede du og sagde, nu havde du bare din far med. Men som mekaniker, skal det lige siges. Til Academy og til, spoler lige lidt tilbage, til Academy og EM. Og også til Academy, du tager afsted på onsdag. Ja. Og der er det igen med din far. Hvad betyder det at have din far med? Det betyder rigtig meget for mig, på grund af, at hvis han var mekaniker, som han var nu, så har han ikke så meget tid til at evaluere med mig, om hvordan min feedback er, for eksempel om go-karten, hvad jeg måske laver fejl, hvad jeg kan arbejde på og sådan noget. Så, altså, så bliver jeg bare nødt til at gå over og sige, hvad jeg vil have, og så bruger han resten af tiden på det, og så kører vi ud igen. Der er ingen, altså, nu, det er ikke så meget mig, men igen, det er mig, der er køren, så det er ret vigtigt, at jeg fortæller, hvad jeg vil have og sådan noget. Og så også det, at han har tid til mig, når vi er dernede, hvis det går dårligt og sådan noget. Og jeg er lidt nede med hovedet, og det var ikke lige, som jeg ønskede det. Så det er ret dejligt at have sin far, som har tid til at stå og støtte en og bakke en op om tingene, når man er lidt nede. Nogle gange har du også din farmor med. Ja. Farmor med fart på, som flere af jer måske har læst, så har hun haft nogle ret vilde biler. Så farmor er ikke en dame med gangstativ og bange for motorbøller. Nej. Men når du har hende med, så er det noget andet. Altså, yeah. Er det det? Jamen altså, det er jo lige præcis derfor, jeg har farmor med, når far ikke kan. Så er det også det, fordi hun er rigtig god til at tage omsorg, blandt andet når det går dårligt. Hun er rigtig god til at fejre med mig, når det går godt. Og vi har nogle hyggelige stunder derhjemme. Hun laver god dansk mad, så det er dejligt, at man ikke får pizza hele tiden. Og så bare det der med, at man har en at snakke med, og man kan gå rundt, så det ikke, altså, man ikke går for sig selv. Ja, vi har en til venner og sådan noget, men dem snakker engelsk med og sådan noget. Det er bare ikke helt det samme som at have en dansker med hjemmefra, som man kender rigtig godt, og man kan snakke med, og man kan snakke lidt om, hvordan man har det og sådan noget med. Mm. Så det er rigtig. Gør du det? Er du sådan åben over for din far og farmor, altså, når de er med? Ja, altså, jeg er rigtig åben over for dem. Jeg fortæller dem, hvordan jeg følte heatet gik, og hvis jeg har lavet en fejl og sådan noget, så hjælper de mig også lige med at lige for eksempel kigge indad, inden vi begynder at sige noget om go-karten. Altså sådan, så hvad kunne jeg have gjort bedre? Både din far og din farmor har dyrket sport på sådan en rimelig fornuftig plan. Ja. Og din far er vist OL-vinder i juniorhåndbold eller sådan noget, ikke? Jeg tror, det var OL-guld i Portimao. I uge 18 eller uge 21, okay. Eller sådan noget. Ja. Og det vil sige, at han har været elitesportsmand. Din farmor har også spillet håndbold på rimelig fornuftig plan. Kan du mærke, at de har det? Giver de dig et eller andet? Altså lad mig sige, jeg kan mærke deres entusiasme. Altså, de kan forstå mig og sådan noget, men der er også nogle gange, hvis de har også det der vinderinstinkt. Så nogle gange, når det går godt, så lige pludselig, at man bare, altså hvis jeg bliver kørt af en eller anden, så kan man bare mærke, så
der klikkede ikke. Så kan man godt mærke, at de nogle gange bliver sure, og så får de det der, fordi de lever sig helt ind i det. Mm. Min farmor står også ude på sidelinjen. Nej, Jonathan, og hvad skete der der, og alt muligt. Hun lever sig rigtig ind i det. Mm. Og så også min far, altså, det er godt, og det er også sådan, jeg er blevet opdraget for, da jeg var helt lige med vinderinstinkt. Altså, toren, det er den første taber, hvis man kan sige det sådan. Og jeg er aldrig tilfreds, før jeg etter. Man kan sige, det er hæderligt med podiepladser og sådan noget, men man går jo altid efter at være øverst. Ja. Så du har opbakning hjemmefra. Yeah. Du har rigtig mange på de sociale platforme, der i hvert fald er med dig hver evig eneste løb. Også når det går knap så godt. Yeah. Især når det går rigtig, rigtig godt. Du har en mor og en søster, der med garanti hæpper. Din farfar er tidligere rallykører. Ja. Så du har rimelig god opbakning. Og onkel er MotoGP-mester. Og ja, din onkel er et helt stykke for sig selv. Han er jo vanvittig. Og det er jo der, du er på vej hen. Jonathan, hvad er det bedste ved at være racerkører? Det bedste ved at være racerkører, det er, når du er ude at køre, og du kommer for eksempel en kold dag, kommer ud på helt kolde dæk, og du kan bare mærke, så den kan spænde rundt i hvert eneste øjeblik. Du skal virkelig passe på, og så kan man bare mærke, så nu begynder det at gå stærkere og stærkere og stærkere. Så kigger man bare ned, så ser man, der går 130 km i timen ud af lang tid. Og så laver man bare en sen nedbremsning, og du kan bare mærke, at der er en lille pumpe, når du kører, og du sidder 2 mm under rammen nogle gange. Så du kan også bare mærke alle stenene i din numse, og hvis du kører over en curb eller... Ved du, hvor høj numsen er over jorden cirka? Jeg vil gå efter 1 cm. Måske 2. Så nogle rimelig, gange, det er rimelig lavt. Sædet, det er også helt sort nogle gange, efter alt gummiet, den er taget op. Så den er helt sort i numsen. Så du ligger altså med 130 km i timen. Vi kørte 140 i Suera. Næsten 140? Næsten 140. Du er 12 år gammel? Ja. Må du godt det for din mor? Jeg har ikke spurgt. det ved jeg ikke, hun bakker mig op i det, så det tænker jeg godt. Så det er okay, det er okay. Mor har godkendt det. Altså, det var hende, der startede det hele ved et uheld, så... Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Når vi nu har talt lidt om de forskellige løb, du har kørt og så videre, og du siger også, hvad det fedeste er ved at være racerkører. Hvem er dine bedste konkurrenter, hvis vi tager udlandet? Hvem er dine bedste konkurrenter? Der har jeg en rigtig god englænder, der hedder Maxwell Dodds for eksempel. Ham er jeg blevet rigtig tæt med. Han er en af dine bedste konkurrenter. Ja, ja, der er også Ian Ekmans, og der er Dilano, og der er Lola, og der er mange andre. Så... Lola, det lyder som piger. Ja. Jamen, der er også piger, der kører go-kart. Det er kun en drengsport. Wow. Der er få piger. Okay. Hvor mange piger er der i OKJ? Til Academy var der én, og... Jeg har hørt, at i næste weekend, så kommer der nogen tilbage, som har kørt tidligere, så jeg tror, der er sådan noget 2 eller sådan noget. Så der er et par stykker, men der er ikke mange. Hvad er du bedst til som kører, synes du? Hvad er en af de ting, som du, hvor du bare selv synes, at det her det er edderspark god til? Ej, det lyder dårligt at sige. Nej, hey. Prøv at høre, du må sige, hvad du vil, og der er ikke noget jantelov længere. Det er du alt for ung til. Drop det. Du kan sige lige præcis, hvad du vil. Hvis jeg skulle sige én ting, jeg var god til, så vil jeg nok sige, det er at komme frem i et felt hurtigt. Sådan, så jeg er god til at overhælde mange på en kort tid. Jeg kan overhælde dem hurtigt, og så kan jeg komme videre efter det næste bytte, hvis man kan sige sådan. Og så, altså bare sådan... Det er som om, det er bare sådan, der, det kører bare duf, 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 som klokkeværk. Det skal bare indenom, videre. Har du nogle tricks og fiduser? Der er sikkert nogen, der sidder og ser med nu her, som også kører go-kart. Ja. Hvordan er en god overhaling? Altså ja, jeg er med på, at den skal være hurtigere, og det skal tage kort tid og alt det her. Men hvordan gør du det? Jamen det hele starter egentlig
når du står på griden. Altså, det lyder lidt mærkeligt, men det handler om ikke at vise, du er svag. Du prøver ikke at sige noget til dem. Du kigger bare på dem uden at sige noget. Og så kører I ud, og så varmer du dæk op aggressivt, så de bliver varme. Og så, det handler bare om at være så hård i starten. Det handler om, den hårdeste får ret tit den bedste start. Så det handler om at være hård, og så på samme tid køre ordentligt, ikke smadre ind i nogen eller sådan noget. Bare vise, man er hård, sådan så hvis I ligger 2-2, så er det ham, der bare går ud, og ikke dig. Altså, hvis I skal ind i et sving. We're racing in Atria, straight into the first corner, and it's a cracking start from the inside line from Sinich and Waywat. They're going to try and come through for the first corner. Waywat is going to hold into second position as they come through in behind Connor Sinich. Så du psyker dem allerede, når I står på griden, eller hvad? Det ved jeg bare ikke. Sådan en psykisk slåskamp på griden. Nej, men man står bare ikke og siger, nå, hvordan går det, og man snakker ikke. Nej. Man står bare lidt for sig selv, kigger på dem. Man kan snakke med sin bedste ven, men så står mig og ham for eksempel og kigger på alle andre, mens vi står og snakker, fordi det handler bare om at vise, at man ikke er svag, fordi så kører alle derover, hvis man kan sige det sådan. Og så derefter, hvis man har fået en god start, måske hentet 1-2 pladser eller flere, eller også så tabt nogen, men så handler det bare om, at hvis du ikke har fået den bedste start, så lad være med at dale længere nedad og tage på og sådan noget. Så lige hold ved, og så gå ind og luk døren for eksempel, så de kan komme ind overhæld. Waywat's trying to get it back again. Alex Powell is there in fifth position. Here comes Waywat up the inside of Modenese. Retakes the place. Modenese's coming back at him. Waywat nearly goes off the circuit and Powell's getting some support from Capieta to come through. Powell gets through into P4. And now that's Modenese back on the inside of both Capieta and Powell. Powell gets squeezed out. Capieta comes through past both of them into fourth position. And not a lot that Modenese can do to tuck in there behind Capieta. And that's given a massive advantage to Jonathan Waywat. He is now solidly in third place as Modenese now has to defend from the Jamaican Alex Powell. Og så derfra løber han sådan sæt, og man ser så ren speed. Så handler det så om at finde det der instinkt frem, hvor det sådan, du pacer dig selv hele tiden. Og du bare jager, og du skal frem, og du får det der, hvor du bare føler det der drive ind i dig. Så nu, når du ser en kører foran dig, og du kan se, at ham der er du hurtigere end, koncentrerer du dig så kun om ham, eller kigger du fremad og ser på, når jeg har nappet ham her, så skal jeg have ham der eller hende der? Ja, jeg kigger egentlig kun mest på mig selv, fordi at det er det, der nogle gange, altså jeg kan også godt finde på det. Hvis du er bag ved en, for eksempel, og han er nærmest lige så hurtig, men du henter en lille smule og ligger bag ham i et par omgange, så lige pludselig, hvis du overhælder ham, så har du kun fokuseret på ham, og så dine bremsepunkter, dem skal du lige finde igen. Så det handler egentlig om at glemme lidt, han er der. Nå. Og så følg dine egne bremsepunkter, fordi hvis du er hurtigere end ham, så handler det om at gøre det samme, som du har gjort alle de andre omgange, hvor du har indhentet om. Prøv at gøre det samme og det samme, og måske bremse en lille smule senere, og lige det sidste, fordi vi er 110% hver gang. Og så når du er tæt på ham, så handler det om at lave overhældingen, så du taber mindst muligt til dem foran. Mm. Så ja, hvis det er sidste omgang, så gør det ikke noget, du sender den sent ind, men hvis du er sådan i midten af løbet, og du godt vil længere fremad, så lader det om at lave en overhæld, som ikke koster meget tid, som sådan kan gå lidt indenom. Det husker jeg lige. Hvad hedder det? Du har en podieplads og en tredjeplads i baglommen her, når du tager til Academy i Belgien, i Genk. Det gør du på onsdag. Giver det dig noget ekstra beroligende, eller mere sult, eller giver det dig noget, at du har den tredje plads med? Altså det er jo faktisk, det er jo den stilling i øjeblikket. Du er nummer 3 af alle nationer. Jamen det giver mig noget at kæmpe for. Altså jeg vil gøre meget for at få, altså ikke mig selv, men også altså hele DASU og Danmark til at stå øverst i noget. Og altså det handler om at lave hvordan siger man det? Consistent results. Jeg kan ikke sige det på dansk. Sådan kontinuerlige resultater hele vejen igennem, og vi håber igen på en podieplacering, men igen, vi håber også på førstepladsen, men det handler bare om ikke at udgå, fordi altså det er over 3 afdelinger, skal man huske. Så hvis du ender med at vinde de første 2, så udgår helt i den sidste, altså så ved du ikke, om du vinder det. Det kan godt være, at der er en, der har fået 2-2 og så 1 til sidst. Så det handler om at være
kontinuerlig hele vejen igennem, men stadig gå efter førstepladsen, helt klart. Så du tager til Genk i Belgien på onsdag med en tredjeplads, og målet er? At vinde, men og klare det godt igen. Og vinde. Ja. Jonathan, vi ses. Det gør jeg. Giv den gas.